Nu vil Nick fortælle jer om, hvad vi laver heroppe i Blå Blok. Hvad er interessante ting. Vi vil nu komme igennem en... Hvad fuck var det der? Hvad fuck var det der? Yeah! Vi vil nu komme på en spirituel rejse gennem det 17. århundrede og fortælle jer om, hvordan Blå Blok blev til. Yeah! Vi skal have en bønne, vi skal have en bønne, vi skal have en bønne, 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 bønne. Filmer han sig selv? Nej. Filmer han mig? Han har råbt for meget bønne, ham her i tidernes morgen. Du kunne se ham her, han stammer fra bønnefamilien. Han har bønnetræk i hovedet. Du kan se hans sløve træk i ansigtsformen. Og så har han store ører, så han kan høre, når der er bønne. Ham her. Ja, han er bønnefar. Men mest af alt, fordi han er god til at rulle bønner. Hvad har du at sige, bønnefar? Det går ikke. Det går ikke. Det går ikke. Det går ikke. Her har vi bønnesøn. Hvad vil du sige, bønnesøn? Bønnesøn er meget generet. Her har vi Alfen Viggo. Viggo, hvad vil du sige? Det er ikke i orden, mand. Det er Bare ikke i orden. Skylder penge. Her har vi bønnefætter. Bønnefætter, hvad laver du? Hvem er bønnefætter? Det er Charles. Det er bønnen. Hvad var Mads? Det er bønnen. Hvad var Mads? Han er bønnen. Nej, han er alf. Det er en alf. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Vi har nu været igennem det 17. århundrede. Hallo, din navn, du tabte jeg, mand. Bønne, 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 yeah. Ja, din hånd! Hvad er det? Kigger de meget til politi? Ja, de sidder så klart i kæling. Ej, spil kamera! Nej, mand. Kigger de?